Halløj, så alle sammen. Nu går vi ind i Minecraft. Men sidste gang vi lavede det, så sagde jeg, halløj, I gør. Ja. Ej, der er kun en bird tree. Hvad betyder det? Det er bare de der træer, der er sådan her. Nå. Og hvad så? Dem kan man ikke bruge. De der træer, ja, så bygger jeg lige et hus. Jeg skal lige bruge blocks. Okay, jeg går lige hen og finder noget andet. Jeg skal have noget mad. For jeg er ret sulten. Jeg skulle til at fange grisen. Havet. Det er zombie. Den sparker mig ud. Tak. Her er zombie. Skal jeg lige grave et hul? Nej. Den gik udenom. Nej, han går lige efter dig. Ja, jamen du har kun 3 liv. Jeg skal derned. Nu er du 1,5. Du dør nu. Alligevel fik jeg ikke død. Hvorfor dræber du ikke zombien i stedet for, at han dræber dig? Det er fordi, jeg prøver at få ham ned i det der 3 bloks hul. Nå. Hvis man går derned, man kan ikke komme op på 3 bloks. Nå. Her har vi været før, ikke? Mhm. Ej, månen har vi aldrig set før. Jeg har set den. Ikke så god til overlevelse. Nå. For det mest kreative. Jamen, så skal vi ikke spille kreativ. Nej, kreativ er, hvor man ikke kan dø. Gud. Jeg har fået potion. Der er noget, der slår dig igen. Nej, det er. Jo, det er. Nej. Det er der da. Nej, hun smider gift på mig. Du blev drikker en heks med magi. Nej, hun smidede gift Ja, der på står mig. med magi. Ja. Se, så jeg kunne ikke gøre noget, fordi at den kastede gift på nu skal du vise overlevelse. Du skal bare overleve natten, ja. Ja. Overleve natten. Når man overlever natten, er det nemt. Om dagen er det nemt. Men om natten er det svært. For så er der zombier. Men det er lidt underligt, at zombierne slår menneskerne, når menneskerne ikke har gjort noget. Der kommer også nogen, der dræber det der. Nej, hvad er det? En fisk? Niks. Du havde ret. Det vil dræbe mig. Hvad var det? En undervandet zombie. Dræber du ikke den først? Det er, man skal have 10 slag. Og det er rigtig svært, fordi den kan også slå tilbage, og den kan svømme væk. Det er et søuhyre. Godt, nu kan den ikke få mig. Ej, jeg har kun 2 liv tilbage. Jeg går lige ud. Se månen. Ej, det er fint. Alligevel kreativ kan man flyve. Godt. Du tog overlevelse igen, gjorde du? Nej, kreativ. Nå. Ja. Du har endeløst liv, men din genstand dropper til jorden, når du dør. Skynd dig tilbage. Endeløst liv. Okay, nu skal du samle. Hvad skal du samle? Når du har mange ting. Ja, hvis man går herind, så er tingene her. Nå. Så man skal rigtig ikke gøre tingene. Jeg går lige ind i huset, så jeg kan sove, okay? Jeg går ind og sover, okay? For jeg er ret træt. Se, skilt. Hvad står der på skiltet? Hvorhen? Her. Adrian. Ej, gør der. Hvordan det? Det var mig. Er det dit hus? Ja. Hvad laver du nu? Jeg går ind. Hvorfor ligner dit hus et fængsel? Hvad? Ej, lige da jeg gik ind i huset på dag, når jeg skulle sove. Nu flyver jeg. Nå, jeg vidste ikke, man kunne flyve. Skal jeg gå ned i grotterne? Hvad er det dernede? Jeg ved ikke, hvor dyb den lige er.
Hvad er der nede i grotterne? Der kan være diamanter. Hvad Og kan man bruge guld. diamanterne til og guld? Hvad? Hvad kan man bruge det til? Man kan lave armor. Og guld. What? Er det kan ikke ske i Minecraft? What? Skal jeg bygge et hus? Ja, kom bygge et hus. Okay, når jeg har fundet et sted. Jeg kan bygge det ved vandet her. Hey, lige præcis her. Nå, sejt. Hvis jeg... Det bliver et lille hus. Nej, Hvad er det der? det er træ. Jeg sætter bladene af. For det her skal jeg fylde op med jord. Så det bliver et stort hus. Det skal gå... Huset skal gå hertil. Blup. Nå. Jeg laver lige en dæmme. Jeg laver... Godt. Så kan jeg bygge et hus. Så når jeg vil, så kan jeg kigge ud på vandet. Mm. Og så, ved hvad, så kan der også være ting under mit hus. Og så laver så noget af gulvet. Ved hvad det bliver? Mm. Glas. Nå, for søren. Så kan man se ned i vandet. Kan jeg faktisk. Okay, det bliver et stort hus. Ja, du troede, det ville blive et lille et. Mm-hmm. Men det blev et stort et. Se, nu skal jeg fylde alt det her med glas. Lige What? her. Men det der skal ikke være glas. Og her kan alligevel ikke komme ind. Jo, det kan det faktisk godt. Jeg går ind og tager noget glas. Hvad for glas kan jeg tage? Jeg tager bare det gennemsigtige der. Wow, det ser flot ud. Hvad ser flot ud? Det der glas. Så Ja. hvis du havde sådan et hus i virkeligheden. Det tror jeg ikke, man kan. Jeg tror det ikke. Kan man godt? Det ved jeg da ikke. Det ved jeg ikke. Men gad du godt at have så et hus? Nej, jeg var bange for at kigge ned i vandet. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Troede du, at du kunne være monstre? Nej, hajer. Hajer. De findes ikke i flode. Heller ikke i Danmark, bare så du ved det. Hvad mener du? Jeg kan ikke lave en dæmning, for så kan dyrene ikke komme derind. Ikke? Mm. Du ved, hvor døren skal være. Lige der. Se, nu har jeg gjort det. Men så skal der lige være et lille hul, så man kan gå derned i vandet. Et fyrkeri. Se. Med blæksprutter. Og se, hvad man kan kigge på. Hvor skal du hen? Skal du bygge dit hus? Jo, men se, hvad man kunne kigge på. Vi kunne kigge på det. Mm. Det gider jeg ikke at have, at der er et hul. Nå. Se. Og nu går jeg i gang med det seriøst. Hvor lang tid tager det at bygge et hus? Det kan tage nogle par dage. What? Nej, bare dage i Minecraft. Mm. Og dage i Minecraft er ikke særlig lange. Se, det er snart ved at blive nat. Og laver du sådan et kæmpe hus, eller hvad? Ja, det gør jeg. Og så, hvad er forskel på overlevelse og kreativ? Det er forskel på, at man kan flyve i kreativ, men i overlevelse kan man ikke. Og man har uendelig liv i kreativ, men det har man ikke i overlevelse. Man har kun 10 liv i overlevelse. Mm-hmm. Og man kan ikke dø i overlevelse. Ikke kreativ mindre.
Hvad? Man kan ikke dø i kreativ. Heller ikke. Man kan godt dø i overlevelse. Ja. Og der må ikke være får herinde. Jeg skal bare lige dræbe fåret, så jeg kan få mad. Nej, jeg behøver ikke mad, men jeg vil ikke have fåret ind i huset. Man skal heller ikke spise i kreativ. Nej. Det må man. Det må man godt, men det gør man ikke. Men nu... Ej, jeg tror ikke, det bliver lidt for stort hus. Jo, så. Vi ses! Næste gang siger du... Like and subscribe. Det glemte jeg lige sidste gang. Og tak Like til and alle. subscribe. Og tak til alle, der har set med. Vi ses! Sig- Næste gang laver jeg huset. Hej hej. Hej.